Jeg slår op til gobelingstrik, og her arbejder jeg med 2 farver. Så slår jeg først op med den ene farve. Og her slår jeg 10 masker op. Den første farve. Så tager jeg den anden. Og så slår jeg simpelthen op med den anden farve, lige efter den første farve. Så jeg har slået op med 2 forskellige farver, og så skal jeg jo strikke dem en af gangen. Så nu vender jeg, og så strikker jeg vrang. Jeg strikker lige en ret, og så strikker jeg ellers vrang med min mørke farve her. Så har jeg ikke flere masker med den mørke, og skal skifte over til den lyse. Jeg lægger den sidste, jeg strikkede ovenpå her, og så finder jeg den lyse farve i strikketråden, og lægger den ovenpå den mørke farve. Sådan så de ligesom bliver krydset. Hvis ikke jeg krydser, så får jeg hul mellem de 2 farver, så derfor er det vigtigt, at man lægger den sidste strikket inden under den nye, man tager op. Så tager jeg den op, og så strikker jeg så med den lyse farve. Så vender jeg igen. Og nu er jeg så over på retsiden. Så starter jeg med den lyse farve. Og her strikker jeg så ret. Og nu er jeg henne ved mit farveskift. Jeg holder den lyse tråd ind til arbejdet, og så tager jeg den mørke tråd op på fingeren, for nu skal jeg til at strikke med den. Og hvis I ser her på bagsiden, så kan I se, at nu kommer den lyse tråd til at ligge ind imellem, når jeg skifter farve. For så undgår jeg et hul. Jeg krydser trådene, og så strikker jeg så med den mørke. Det er vigtigt lige at stramme lidt til ved den her inderste maske, når man skifter. Og så strikker jeg ret her med den mørke. Og så vil I kunne se, at jeg ligesom strikker noget, hvor jeg arbejder med 2 forskellige farver. Og man kan jo have uendelig mange farver på pinden, alt efter hvad man vil. Her kan I se de krydsede tråde på bagsiden af arbejdet. Og det er det, der er vigtigt, for ellers får man huller i arbejdet.